Træt af hamsterhjulet? Hvad hvis du kunne trække dig tilbage 10, 20 eller endda 30 år før tid? Det lyder som en drøm, men for FIRE-bevægelsen er det virkelighed. Løsningen er FIRE. Det står for Financial Independence, Retire Early. Det handler ikke om at stoppe med at arbejde, men om at have friheden til at vælge, hvad du vil bruge dit liv på. Kernen i FIRE er at spare aggressivt. Ofte 30-50% af din indkomst, og investere det smart. Målet er at akkumulere kapital, så du kan leve af dine investeringsafkast. En populær tommelfingerregel er at spare nok til at dække dine årlige udgifter i 10-20 år. Forestil dig et liv uden økonomiske bekymringer, hvor du selv bestemmer. Det er målet med FIRE. Lyden i denne video er genereret med kunstig intelligens via Google AI Studio. Tjek linket i beskrivelsen nu og abonner på Kapitalkoden for flere tips til din økonomiske frihed.